Hej alle sammen. Hej, velkommen til den her video, og i dag der skal vi, jeg ved ikke om det er dumt, men vi skal i hvert fald prøve noget. En meget stærk chili sauce. Og vi har, hvorfor har vi to? Det er fordi det kom til. Og så har vi en ske, som vi fylder op med det. Og det er altså virkelig stærk chili sauce. Ja, en kop. Virkelig. Vi har kun én kop mælk, så vi skal lige stille mælk. Vi har sgu da to! Vi har en til at smøre, så vi skal stille det. Ja, vi har en kop til at smøre. Så. Og nu vil vi og så... vi sidder udenfor. Det er rigtig godt der. Det er lige taget profilbillede. Okay. Og hvad måned er det? April. Ja. Og han er fødselsdag i morgen. Ja. Jeg laver helt klart en video med det. Eller i hvert fald en video i morgen. Ja. Nej, tak. Jeg tror, vi glemmer at skrue. Undskyld, fucking. Det bliver sgu ikke. For helvede, fucking. Det vil det. Okay, jeg skal sgu lige se, hvor meget der er på, fucking. Har jeg puttet? Hvis I ikke lige kan se... Okay, hvis I ikke lige kan se den hele dagen fra, så viser jeg lige, hvor meget jeg har her. Okay, hvad er dit sidste ønske? Jeg ved det sgu ikke. Der var den. Der er det. Øj, det er ved at løbe af. Jeg ved det sgu ikke. Der var meget ikke. Okay, Philip, hvad er dit sidste ønske? At det her ikke kommer til at være særlig stærkt. Ja, 3. Jeg har prøvet at smage det. 1. Det begynder nu. Det er stærkt. Jeg skal have min kop mælk. Hold det kæft, det er stærkt. Det er sidste gang, jeg gør det. I starten så smagte det dejligt, men så... Først den bedre i. Jeg tror godt, jeg kan sætte mig tilbage nu. Det kan jeg ikke. Hej igen. Hvad skal vi nu? Tog på en bøvse skulle lige. Undskyld. Jeg tror, det er ved at være den ved af. Jeg tror, jeg kaster op før. Nå. Ja. Det skal vi så ikke lige have mere af. Nej. Jeg slet ikke alligevel ske rigtigt. Ej, det gør jeg fandme. Ej, det gider jeg fandme ikke. Prøv lige at se, hvor meget jeg har tilbage af min. Spis det. Nej. Ind med det. Nej, jeg tør. Det er også på grund af, vores munden er brændt, mand. Jeg tænker, jeg er mere bekymret for det. Men lige, vi kommer tilbage, når det ikke er særlig stærkt med. Hej alle sammen. Ja, så er vi tilbage igen, og Nu er chilien dæmpet af. ja. Og undskyld mig, men I vil lade være med at købe den her chili. I kan godt købe den, hvis I godt kan lide stærke ting. Fordi... Men den her er virkelig stærk. Den krasser i halsen. Stadigvæk. Ja. Så Men skal vi tage slut videoen? ja. Det tror jeg. Så vi ses. Og næste video, den kommer nok snart. Nej, vi er ked af, at den kommer så sent ud, men... Nej. Undskyld. Nå ja, vi har ikke glemt. Nå. Ja, så vi ses. Husk at abonnere. Det må I meget gerne.
Det vil være rigtig fedt. Og hvis I gav like videoen, hvis I disliker, så må I meget gerne skrive i kommentarerne, hvorfor I disliker, så ellers så ses vi bare. Ja, så ses vi bare, og så ser vi. Bye bye, folkens.